All right, baby, let's go. I'm a flying car. Wow. Okay. We'll try again. All the veil. Two AIs? Nah. It's not gonna be fun. Training! Oh yeah, let's do this. Wow. Running on the fucking... That was pretty cool. Oh well. Whoop! Oh, baby, the best. Oh, well, hello there. I don't got that one. Wow, this is not going great. Well, hello again. Hello. Wow. All of us went for it. So, wow. He saved it. What the fuck is it? What? What? What is my teammate doing? Why does... What? What is that? I don't understand. Is he just playing for the other team? What? What's going on? Oh my god. Oh no. What? Keep doing it. Okay. He's a troll. Wow. Just great. Just great. I don't have that much boost. And I flew over the ball. Holy fudge. Ba-da-na-na-na-na-na-na.
open up. Be free when you turn. Oh, that's way above. So bad. Okay, you got it? I thought you... Oh, wow. I'm so bad. Holy fuck. I'm gonna lose everything if I keep playing like this. Oh! Unless they do shit like that. Wow! I can't hit anything. Oh my god. Oh, can't even block the ball either. Holy fudge. Wow. What is our guy? What? Why did player 2 just leave our goal? I don't understand. Okay. Holy fuck. Oh. And it's a goal. I need your time when everything's wrong. One's a bad clear. Should have put it out to the corner. But I also play like complete dog shit. I've been playing sitting down for a long while, but right now I'm standing up playing, so I need to get used to playing while standing up. Wow, I have a standing disc. Isn't that fancy? Super fancy. Every time I switch from standing to sitting, I always play like complete shit for a while. So that's my fucking excuse. Well, I have many excuses. That's one of them. come on. Boost. No boost. Bum, bum, ba-dum, bum, ba-dum. Oh. Went straight and been a bit on the side. Okay. GG. There we go.
Ew. Wait. Sweet. But if you were my girl, whoa. Damn it. Whoops! Oh, holy fuck. I need boost. No! Oh my god. Oh. Whoops. Fake, I guess. Holy fuck, I'm bad. Oh, nice. Yeah. No, I'm bad. Yeah, there we go. Again. Well. Such a bad played match. But we're winning! So I don't fucking care. Six crap players. Man, my love is soft. That's not good. I need you. Let's go, baby. Let's go. Yes. Let's win this motherfucking thing. Yeah.
Oh my god, what am I fucking doing? Wow. You take it. Thank you. Let's go! Let's go, baby! Oh, I'm so low. Damn. I faked him. Maybe. Oh, baby! 2-0! Oh, but me. Whoops. Thank you.
on, find a match already. But have so much to do. Oh baby, oh baby, triple. Finally, it's joining. Let's go, baby. I got it. Nice save. Oh, now it's going to give up. Wow! Wow, awesome. What the hell, man? So lucky. I'm a fucking lucky piece of shit right now. Damn, that was a nice save. Totally protected me. Oh, not good. Oh, nice, dude. No. Yes. I didn't think I had enough boost for that. So close, man. What a nice save he did. Oh, nice.
MVP, man. Holy fuck. No. Oh, fuck me. Sorry, dude. Didn't see you there. That's my mistake. Oh, it's not in. Oh, now it is. My mistake. I was ball chasing. Ba-da-bum. Holy fucking shit. Yeah, that came a little too hot. Nice. GG! Let's go! Oh, some good old Destiny. Well, not that old, this song. Really good though. No! Close. No boost. Nice. Sweet. Shit. They have we have a hole over here. It was a bad idea by me.
Oh, fuck. I get it. Fuck me. Oh, sweet. Sweet. GG. Whoops. Right.
Hey, healer. Ej, jeg er lige begyndt. Jeg har ikke været i gang i en eller anden baglig. Åh, lort. Jeg har slet ikke sovet i nat, så jeg er frisk. Frisk og frejlig, som man siger. Eller noget. Så jeg tænkte, nu spiller du Rocket League. Tid til at gå med et eller andet. Åh, kæft, jeg er godt nok min jernjuice, den er godt nok ved at være tømt. Jeg tror, jeg tager en lille 5 minutters pause, se om det kan tanke lidt op. Åh, YouTube, hold da kæft, det er højt. Om hvad? Om jeg har min egen stream åben? Hvad mener du? What? Fucking ring kaos, man. Kan høre mig 2 gange? What? Men jeg har ikke min egen stream åben, så jeg ved ikke hvorfor. Hør mig 2 gange, det gik nu mening. Og nu må min telefon vende. What? Er det stadig connected, det der pis der, hvor den sådan... Er det sådan 2 forskellige sources, lyder det som om, eller er det den samme source, der kører 2 gange? Altså er det præcis samme lyd, eller lyder det forskelligt begge gange? Samme. Okay, fucking mærkeligt. Jeg ved sgu ikke, hvorfor den fandme gør det. Jeg har ikke en egen stream åben. Jeg ved ikke. Skulle jeg da ikke? Eller jo, det må, kan da så egentlig godt være, jeg har. Det troede jeg bare ikke, jeg havde. Nu er det i hvert fald ikke meningen. Jeg har nok haft den der side åben og sådan noget. Sådan begyndt fra da jeg startede streamet eller andet. Fucking shit, man. Jeg fik så lige efter den her match. Sorry, det er der ikke godt lige nu. Google. Live dashboard. Ej, jeg havde den sgu da åben, mand. For helvede, mand. Jeg er en fucking jo. Ej, jeg tror, det var vinduet var åben på min kanal. Flot. Var det bedre nu? Er der stadig... What? Så er der et eller andet game stream, det forstår jeg ikke. Nå ja, det er den der skulle tage min telefon, det må være den, ja. 2 sekunder. Fikset, det er den. Den siger kun, der kommer lyd fra min mikrofon. Det er det eneste, der bliver optaget. Og det står jeg virkelig ikke.
Yeah. Prøv at lukke min hjemmeside nu. Er det væk? Ah, du havde vinduet åbent to gange, eller hvad? Oh my god, dude. Holy fucking shit, man. Oh my god. Tak for lort, man. Oh my god. Er det helt i orden, man? Det var sgu da pænt, at du ville hjælpe i hvert fald, man. Oh, hell, dude. Oh. Helt i orden, man. Og så er du frisk. Ja, det er fandme også. Ej, man. Hvad, jeg skal køre lidt rundt her. Bare uden at tænke for meget. Kan være, kan jeg måske skaffe energi til at, til en match mere. Åh oh, nej, nu begynder min controller med det der. Fuck mig i røven. Der er så mange controller issues. Searing shots, det er sgu aldrig rigtig ude. Nå, nu min controller, den er fucked, dude. Jeg vil se, at jeg ikke prøver at genstarte spillet af min controller. Skunder. Jeg har simpelthen haft de sygeste problemer. Efter jeg gik ind på en, jeg bruger nemlig en Switch Pro controller. Og det er der nok ikke så mange, der gør, så Steams support og sådan noget. Også det i starten for at få det til at virke ordentligt, og ikke hele tiden skifte indstillinger, det tog her lang tid. Men så virkede det ordentligt, men så skulle jeg logge ind på en kammerats profil, og han plejer at bruge PlayStation controller på hans, men det, så logger jeg ind på min computer, og så tilbage på min, og så min controller, så nogle gange er minimeret spillet, og går ind igen, så opfører den sig som om det er en PlayStation controller. Og så er alting fucked. Og det er bare rimelig frustrerende. Jeg er ikke, efter jeg logger ind på hans profil nu, utroligt, altså det skulle kunne fuck det, altså. Og jeg har simpelthen bare prøvet, jeg ved ikke hvor meget. Jeg vil brænde min lejlighed af, altså jeg er bare rolig, jeg gør det ikke. Skal ikke melde til politiet eller noget. Men fuck, det er træls, mand. Hvis ikke jeg fikser det, så må jeg bare spille som det er. Nej, det er ikke fikset. Jeg kan allerede mærke det her, når man kører musen. Fuck mig, jeg røver mig. Verify Rocket League filter. Det prøver jeg lige. Skal jeg så gå ud og spille for at gøre det, eller hvad? Det gør jeg lige så. Men det er sjovt også, at musen den begynder også sådan at opføre sig anderledes. Det er fucking mærkeligt, altså. Bare efter jeg har logget ind på en andens profil. Virkelig underligt. Det må være en indstilling eller noget, ikke? Properties. Local files. Verify integrity of game files. Er det det? Verify integrity of game files. Hvad var det, du sagde? Verify Rocket League filerne. Ja, det lyder meget rigtigt. Validere den. Men jeg har sådan set prøvet at geninstallere både Steam og Rocket League og slet config ind i Steam. Og nogle gange så har det sådan virket faktisk, når jeg sletter de der, og så går den, så stopper det med at virke igen efter, ja. Det tit, når jeg sådan minimerer spillet, så går jeg ind igen. Så det var noget, der sådan gemmer ligesom på cloud efter, altså sådan som om, at det, den gemmer, at nu tror den, jeg bruger PlayStation controller, selvom jeg bruger Nintendo. Fordi jeg har logget ind på en, der har brugt. Fuldstændig fuck der. Og nu er alt sammen valideret i hvert fald. Prøv igen. Men det er jo simpelthen allerede fra inden fra Steam, inden jeg går ind i spillet. Fordi at jeg kan bruge, når jeg er inde i Steam, så kan jeg bruge controlleren som, og nu er den helt fucked. Som mus nemlig er sådan. Allerede der kan jeg mærke, den er fucked. Der er simpelthen, hvis bare jeg kører den lidt, ligesom, så er den Norden Max Sensitivity bare ved at dreje meget lidt ved den. Hvis det giver mening for dig. Åh, ja, det er stadig fucked, man. Hold da kæft, det er helt fucked. Oh my god.
der er ikke nogen PlayStation app. Ja, det var ikke noget app, det var bare, jeg ville bare logge ind på hans profil. Og så gik jeg ind i Rocket League på hans profil. Men det er også, når jeg er ude af Rocket League, at det er fucked. Altså når jeg sådan, for der kan jeg er vant til, så kan jeg bruge controller som mus, ikke fordi jeg gør det, men jeg har bare leget med det, så jeg ved, hvordan den sådan bevæger sig. Og her, der ved jeg selvfølgelig også, hvordan bilen bevæger sig, når jeg bevæger den. Jeg drejer bare en lille smule med den, så man har næsten ikke noget af det der freeway, at jeg kunne dreje lidt, fordi puh, skifter den bare til max. Det er bare svært at styre, især når man ikke er vant til det jo. Man er vant til at styre på en bestemt måde, og har gjort det i 900 timer. Race of Death er der. Nu kan man bare ikke styre en skid, man. Boom. Jeg kan ikke ramme noget. Det er bare lort, det her. Jeg har skrevet til Steam Support, man. Jeg bliver nødt til at se, om de kan hjælpe mig. Fucked up. Det er ikke nemt, det her, man. Musbrug. Tryk på Sense, den nederste knap. Der er ikke noget, der hedder Sense. Der er, hvis du snakker om en mus, der er de der tilbage- og fremknapperne i siden. Så er der højre- og venstreklik og scroll wheel. Så man kan ikke skifte sådan sensitivity eller DPI på den her mus. Det er fucked. Hvad? Ja, death er der. Kan man? Nej. Man kan i det der program der, der er sådan et program til, altså Razer Synapse, og du kan, hvad hedder det, ændre DPI og sådan. Men der er ikke nogen knap. Ja, det kan godt være. Man kan i hvert fald ikke på min. Nå, okay, så kan man måske på nyere. Nå, det vidste jeg ikke. Wow. Men hold kæft, det er fuck det her, man. Belastende. Det er også bare, wow. Lære til, hvad man kalder det sådan, når man lige skal vende sig til noget nyt. Så bare spille og se, hvordan det går. Jeg spiller nogle standard matches. Kommer ikke til at gå så godt. Skal jeg ademange fokuse. Jeg ikke fokusere rigtig meget, man. Fuck. Kærestyre. Det er jo stadig bare en fucking controller, men den opfører sig bare anderledes, som man lige er vant til. Så nu bare lige tænk 10-20% mere. Jo, man kan godt styre ligesom det er en controller. Men det er bare, man kan også styre det som en mus. Det har man altid kunnet. Det kan du, når du sætter en controller til i Steam. Og Steam er åben, så kan man sådan bruge højere analog, så kan man bruge den som mus. Åh, hvad laver jeg, man? Fuck off for teammate. Kæft, man, det er nice. Oh my god. Det er så overbakken her, man, der ikke kan styre lortet. Random dunk. Ej, det her, det er håbløst, man. Fucking håbløst. Demo.
Oh. Kom, han skulle da flyvende forbi mig. Jeg har stadig det problem, når der er nogen, der fucking skriver til mig, så lagger spillet lige lidt og fryser lige lidt. Åh, det er sgu da pænt af dig, dude. Du må da sige til, hvis du finder noget eller andet. Nu skal fandme også finde ud af min stream, hver gang der er nogen, der skriver, så... Hvad hedder det? Hakker den lille? Sådan. Bare lige en lille smule, men det er stadig lidt irriterende. Men det gjorde den ikke i starten, da jeg startede med at streame. Jeg ved ikke... Det er så lige begyndt på her... sidste gang jeg streamede, og så nu. Kører bare, man. Og jeg er bare ekstremt ufokuseret lige der. Der kommer lige dyr, der flyver lige ind i hovedet på mig. Lige ind i... Så lige skulle pukse væk, man. Pissegodt time, man. Og nu er det samme med to AI's. Jeg spiller sgu stadig færdig, fuck. Jeg har min XP. Jeg har det stadig. Og jeg har 50 point. Kan jeg ikke styre en skide? Oh my god. Hvor fanden skal det bare altid for? Det er mærkeligt, den gør det efter at jeg fucking minimerer det. Forstår det ikke, man. Det er det samme, der ikke skete sidste gang jeg streamede lige minimeret. Okay, hvis det virker, så aldrig minimere. Jeg forstår ikke, hvad det er, der gør det. Hey, jeg kan da ikke finde ud af at lave half-flips, når jeg laver om på det. Aldrig minimere spillet om mig. Det er bare en til at virke, som jeg er vant til. Som jeg har spillet, 900 plus timer, eller whatever, man. Fucking umuligt at spille, når lige pludselig laver helt om på, hvordan den styrer. Og man ikke kan få den til at virke ordentligt. Åh, deprimerende, man. Fucking deprimerende. Fuck mig, wow. Undskyld en negativ slutning.
Tekniske problemer. Så jeg logger af her. Jeg kan sgu ikke, jeg kan ikke magte at spille med det sådan der. Så. Tak fordi dem, der kiggede med, eller kigger med, er der. Hey.